じゃあアイスコーヒーの L サイズを1つお願いします。はい、L。そうですね。L ね。ありがとうございます。Så er det dag 2 for vores sommerhold her i Japan. Der er bravende varmt udenfor, så det kalder for en iskaffe. Og så, ja, her om et par timer, så begynder programmet for de rejsende, hvor vi skal have en rundvisning i lokalområdet. Der er lidt orientation fra sharehouse omkring en masse regler, der er, når man bor i sådan et hus med en masse andre mennesker fra hele verden. Så følg med for at se, hvordan sådan en stille og rolig anden dag i Japan fungerer, når man rejser afsted med os fra Toy Travels. Yoshi, Kasper som min kollega, og ham der primært står for ting som sharehouse, så hvis I har problemer efter når mig og Kasper engang til hjem, så kan jeg altid bare skrive til ham med det. Og til jer på Working Holiday, når I skal finde jobs og sådan noget, så kommer Yoshi også til at være en stor del af det, og kommer til at være med til noget af det jobcoaching, der også kommer til at være her i løbet af den første tid. Der er han, man snakker rimelig godt dansk, men nogle gange men nogle gange måske skifter han lige til engelsk. Ja, fedt. Sko på, så tager vi en gåtur nu, inden det begynder at regne. Lad os satse på, at vi kan nå igennem det. Var det alle? I hvert fald er nice at tage til. Herinde er der en virkelig fed park og løbe i. T-shirt, som er... Det er den, der er tættest på jer. Vi stopper igen her. Seiyu, S-E-I-Y-U, derovre er tætteste supermarked, I har på jer. Også 24 timer. ありますか。はい、ありがとうございます。じゃあペットボトルもで大丈夫でしょうか。ありがとうございます。Ja, ja. Okay. Folkens, hvis jeg måske lader os opmærksomhed i 2 sekunder, eller et par minutter. Vi skal rundt, og de vil gerne vise rundt og se lidt i sharehouset, hvordan man smider skrald ud, fortælle lidt om nogle husregler. Så der er Kato-san, der arbejder for sharehouse-firmaet, så er der Takako og Hiroya, som bor i sharehouset. Can we go right now? Yes. Sure. Det tror jeg, det Som I kan se, så er der gang i rundvisningen af sharehouset af nogle af dem, der bor her i forvejen, som lige er ved at forklare lidt om regler og hvordan affaldssortering fungerer og hvordan man bruger fællesrummene, sådan at der er rent til de næste også. Så det er i gang lige nu, så senere der skal vi hygge lidt med noget musikquiz, vi skal have noget bowling og spise en fælles aften og have det nice. Så er vi færdige med endnu en fremragende dag, hvor den så har stået på noget rundvisning i lokalområdet, lidt praktisk information fra sharehouset, musikquiz. Vi har været ude at bowle og hygget rigtig meget med det. Yoshi han var trælsko, men det var meget grineren alligevel. Og jeg tror alle de rejsende de hyggede sig, men er også godt smadret nu og er nok på vej i seng. I morgen står den nemlig på sprogskole. På første dag i sprogskole, hvor vi skal føre dem ind, og de lige så stille skal i gang med at lære en masse japansk over de næste måned eller 3, afhængig af hvad man lige har valgt af længde på ens sprogskoleophold. Så det glæder de sig rigtig meget til. Jeg tror, de er glade for at ligge i sengen nu, at der ikke er mere på programmet nu her. Klokken er også lidt over 11 allerede. Så tidligt op i morgen og fuld fart på en fed dag der.